Fint. Hej Sara. Hej Peter. Hvad er det, vi laver i dag? I dag er vi ude og dele sådan nogle folder herude til alle mulige mennesker. Det er en lille kontaktbog, og så kan man slå op. Og inde i kontaktbogen, så kan man læse, hvis du undrer dig, står der. Vi står her, selvom vi gerne vil undervise. Selvom vi gerne vil forhandle om en ny arbejdstid. Vi står her, fordi finansministeren ikke vil lade os komme ind og undervise. Fordi finansministeren ikke vil forhandle med os. Og fordi Finansministeriet ønsker en konflikt. Vi er så kede af, at vi ikke kan komme ind og undervise vores elever i dag. Vi vil faktisk ikke være i konflikt, står her. Vi vil faktisk rigtig gerne være inde og undervise i dag. Så vi håber simpelthen sådan, at vi snart kan få lov til at komme på arbejde igen. Og lige nu hygger vi os faktisk lidt, fordi at flere af vores elever er dukket op herinde i Aalborg Storcenter. De savner åbenbart også os. Det er jo lidt hyggeligt. Det var ikke helt planlagt, men så kan de jo også lige få en lille kontakt på.